Jeg hedder Mohammed, og jeg kommer fra Syrien. Jeg er 19 år, og jeg var i Smør. Jeg har været i Danmark i næsten 20 år. Først jeg kom fra min by, den hedder Diry. Vi går på grænsen. Det var meget svært. Vi kom til Ankara, og efter flyver vi til Istanbul. Fra Istanbul til hertil. Vi kom her i december 2013 og blev sendt til Sandholmlejren. Der boede vi 15 dage, og så flygtede vi til Rådjord. Der boede vi cirka 6 måneder. Sprog og kultur og samfund var anderledes. Det var rigtig så fantastisk og dejlige mennesker, når vi kom her. Jeg havde noget tøj med, men grænsen var der. Mohammed bor i et gårdhaverækkehus med sin mor og sin bror. Han har i alt 7 søskende, 5 søstre og 2 brødre. 3 af hans søstre bor i Danmark, og 2 af dem bor på asylcentret i Avnstrup. Han har også en søster i Schweiz og en bror i Rusland, som læser til tandlæge. Den sidste søster er der ingen, der ved, hvor er. Mohammed har altid elsket at hjælpe andre mennesker, både i Syrien og i Danmark. Han har derfor oprettet en Facebook-side, hvor syrere kan få hjælp til dansk grammatik og arabiske oversættelser. Han er også meget engageret i Facebook-gruppen Venligboerne. Det var gennem dem, vi kom i kontakt med ham. 3 gange om ugen får han sprogundervisning, det har han fået i 11 måneder. Resten af ugen er han i praktik i Kvickly, hvor han øver sig på dansk. Siden Mohammed var helt lille, har han altid elsket at tage billeder og filme, og han drømte om en karriere inden for medieproduktion. Men da borgerkrigen startede, ødelagde det hans chancer for at realisere den drøm. Nu da han er i Danmark og er godt i gang med at lære sproget, har han fået håbet tilbage. Mohammed mener, at hvis man skal integrere flygtninge, skal man møde dem, som de er. Store, små, tykke, tynde, generte, gamle og unge mennesker, ligesom du og jeg. Integration går begge veje. Det er ikke kun flygtninge, der skal indrette sig efter danskere. For danskere må også lære at give plads og vise forståelse